For dem, der ikke ved det, så hedder jeg Maja. Og det her, det er Vito, og han er 11 år gammel. Og vi har været sammen 7 år nu. Og vi har trænet akademisk i 7 år. Så i november sidste år fremførte balancestesten på spænd. Hvor vi var under Maria Duchamp, som står derovre, som også skal hjælpe lidt i dag. Og det vi gerne vil vise jer lidt, det er hvordan vi kommer i gang med akademiet til dem, der synes det er lidt spændende. Eller til dem, der måske har en hest, de kan ride på og mangler lidt inspiration. Så det første vi gør, det har vi nogle trin, vi lige tjekker, inden vi går i gang, eller hvis vi starter op med en ny hest. Og det første vi gerne vil kunne med hesten, det er, at vi gerne kunne bakke den med vores pisk. Så vi ser lige, om vores hest kan bakke i dag. Og det kan han godt. Og det er første trin, vi skal kunne, når vi render rundt med hesten. Og det er fordi, at vi kan se en af vores førerpositioner, der er foran. Og så er det rimelig rart, at vi kan stoppe hesten, hvis den føler den til gå ind i os. Det næste vi så gerne vil kunne, det er, at vi vil gerne kunne flytte den skulder. Så det er det næste vi prøver. Og så kan vi så se, når vi bliver bedre, om han så kan lære at følge vores hånd i stedet for. Så vi beder ham om, at skulderen følger hånden. Det er det. Lidt mere. Det er det. Og han flytter den tilbage igen med hånden. Det er nej. Er du klar på? Så vi prøver igen og ser, om han vil rykke sin skulder. Eller rykke sin bagfra. Godt, godt. Lidt. Ja, godt. Og med mit kropssprog beder ham om at komme tilbage med sin skulder. Godt, boy. I gang med vores trin 3. Ja, vi vil gerne kunne flytte vores bagpart, så vi kan komme ind i det, vi kalder traversaden. Og når han så kan det, når en dag kan det, så skal vi så lære hesten at kalde bagparten ind i stedet for. Det kan. Det kan. Yes. Super fint. Godt. Og når vi så kan det, så kan man så gå ind i en af de mere stillestående øvelser, som er hvad vi kalder vægtforskydningen, som er hvad vi bruger, når vi skal ind i skoleparaden, som går videre til levaden, eller de mere samlede øvelser, når hesten har lært at kigge i bækkenet, som vi kalder det. Og hesten følger mit signal igennem kroppen. Og det vigtige er, at han behøver ikke at rykke sig, og han behøver ikke at reagere meget. Jeg skal bare se, at han heller ikke er låst igennem kroppen, at han ligesom responderer hele vejen ned igennem. Han er ikke så motiveret for denne øvelse, men han skal kunne det. Super. Godt. Når vi så kan vores øvelser, så er det så, at vi kan gå videre i noget af det, der måske er lidt mere interessant. Og det er for eksempel at bevæge sig. Det synes jeg er mere interessant. Når vi kan det, så kan vi så for eksempel gå ind og tjekke vores bagpartssignal. Kan vi måske få ham ind i hvad vi kalder traversaden ved at kalde bagparten ind. Det kan vi godt. Og så beder vi ham om at være ligeudrettet igen. Det er altid vigtigt at ligeudrette ham igen og se ham stadigvæk afslappet igennem hele kroppen. Så vi prøver igen. Så skal vi være ligeudrettet. Okay. Og beder ham om en traversade, altså hvor vi kalder vores bagpart ind. Det er vigtigt. Og det der er vigtigt, det er, at hans hoved altid er mod min navle. Jeg skal aldrig føle, at han svigter ud til højre eller venstre. Han skal altid søge mod min navle. Så det er ligesom det vigtigste for mig. Som er vores andet signal, som er, når vi for eksempel skal ind i versaden. Det er hans største ulempe, eller det er han rigtig dårlig til, lad os sige det sådan, fordi han har meget låst skulder. Han vil rigtig gerne ligge herude, eller han vil rigtig gerne gå ind hos mig. Så jeg har arbejdet rigtig meget med at løsne hans skulder, især det sidste års tid. Vi beder ham om at komme lidt ind, og lidt ud igen. Der var et tegn. Gå igen. Lidt ind. Og vi prøver lidt ud. Det var lidt bedre. Det
hvis man kan se det, så kan man se, at han er ikke meget for bare at følge med i sin skulder. Han stiver, og så rykker han sig sådan stille og roligt til siden. Og det er ikke det, vi ønsker. Yes. Det virker ikke tosset at bruge så lang tid på ting. Det virker så simpelt. Altså det synes jeg jo virkelig også. Det er bare så simpelt. Jeg rykker lidt der, jeg rykker lidt her. Men hvis du gør det rigtigt, og du kombinerer dine signaler rigtigt, så får du bare rigtig meget givet helt automatisk. Du behøver ikke længere kæmpe for at kunne få en samling. Det troede jeg i starten. En samling, så skulle jeg mase, jeg skulle poste, jeg skulle det ene og andet for at få ham i samling. Men lige så snart, at jeg faktisk havde styr på mine skuldre, så kom den helt af sig selv. Lige så snart, at han var inden for rammen, det kan I ikke høre mig? Okay. Så kom alt bare helt af sig selv, og det har ligesom været den vigtigste øjenåbner for mig, at de små ting tæller bare. Så jeg håber, at I vil gå hjem og prøve at arbejde med det. Det er super spændende, og også få lidt inspiration til, at fordi hesten er skadet, eller fordi I ikke kan ride, eller den er lille, så er der altså rigtig meget at lave. Nu har jeg haft ham i 7 år, og vi har bare rigtig meget at nå endnu, men det var lidt af, hvad vi havde nået på 7 år i hvert fald. Så jeg håber, I får en fortsat god dag.